bevise Pythagoras, og det gør vi ved, at vi starter med at lave 4 retvinklede trekanter, som vi ligger i forlængelse af hinanden, sådan at A ligger i forlængelse af B. Og så udgør det så et kvadrat. Og inde i kvadratet er der så 1 til kvadrat. Og den måde, vi kan se, at det er et kvadrat, det er, at de har lige lange sider, altså A plus B her, og C plus C, eller gange C. Og den anden måde, vi kan se, at det er et kvadrat, det er, at det er retvinklet, og det kan vi se ved, at der er 360 grader. Og halvdelen af det må være 180 grader. Og 180 grader er også vinkelsummen på en trekant. Og der er 90 grader her, fordi vi ikke er retvinklet. Så der må være 45 her og 45 her, for eksempel. Og det gør så, at de er 45 her og 45 her, og så må de resterende være 90 grader. Arealet af det lille kvadrat her i midten, det er så side gange side med C gange C, det kan C i anden. Og arealet af det store kvadrat, det er A plus B i anden, altså A plus B gange A plus B, og det er det samme som A i anden plus B i anden plus 2AB. Og så gør vi det, at vi minuser de 4 trekanter her. Deres areal minuser vi det store kvadrat, fordi det må så være det samme som det lille kvadrat. Og det gør vi ved at sige 4 gange en halv gange A gange B. Det er altså arealet af de 4 kvadrater. Og det giver 2AB. Og hvis vi så minuser A i anden plus B i anden plus 2AB, må det jo så give A i anden plus B i anden. Og det må så være lige med C i anden, som jo er arealet af det lille kvadrat. Ja. Og det er Pythagoras'